Vil du have Versinger-merch? Du kan få t-shirts, hoodies, sokker, drikkedunk og meget mere. Find det på versinger.com. Vi troede, det var normale oppis. Men pludselig ændrede alt sig, da vi blev angrebet af laserrobotter. Skyd igen, Tom! Og hovedcomputeren blev inficeret af en virus. Og kæmperobotten skyder missiler. Velkommen til Versinger og Tordenskjolds video. I dag skal vi spille Armageddon, og vi er den her hyggelige pejstorden. Ja, totalt sødigt, man. Torden, jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal, men jeg tror faktisk ikke, vi skal være her. Humanity's last hope. What the hell? Torden, er vi menneskehedens sidste håb? For menneskeheden. Menneskeheden er fortabt! Torden er det sidste håb. Ja. Men hvor er vi henne, Torden? Hvad skal vi? Hvad er det her for? Ja, vi er jo nok udenfor. Kan du ikke se det? Hvad er det her for, Torden? Torden, skal ikke overhovedet, jo. Jeg har fundet dit hus. Du skal stoppe med at sige, det er mit hus. Men det er det jo. Du ved lige, hvad det er. Men lige med det samme, når jeg nævner det, så ved du, hvad det er. Torden, hvad er det her? Vi skal bruge et level 1 access card for at komme herind. Jeg skal bruge et level 2 access card for at komme herind. Ah! Hvad er det? Hjælp mig! Torden, kom op, kom op, kom op! Hvad er det der? Hvad er det kom ind fra væggen. Exit only. Jeg ved ikke, hvad det var, men prøv lige at holde lidt øje, men der er et eller andet, der kommer og siger, så går jeg baglæns her. Så han kigger lige ned i skraldespanden, om der er sådan en level 1 exit card. Så går jeg herop, okay? Ja, og hvad er det herinde? Safe house. Ikke der. Hallo, hvor er du henne, man? Jeg kan se, jeg kan kigge herop. Nej, kom nu her, man. Er det Humanity's Last Shop? Resistance ring. Jeg kan købe. Er det menneskehedens sidste shop? Jeg har 10 credits. Torden, jeg har købt den. Jeg har købt en level 1 access card. Så, nu skal vi tilbage, højst sandsynligt. Så kan jeg spare penge om at købe Torden. Jeg har kreditkortet. Jamen, nu, jeg betaler. Du, ingen kvaler, V-Man betaler for Torden og til og Mia. Bip, bip, bip. Så der kommer ikke nogen ud at komme herinde. Jeg har swipet dankortet. Bare gå ud og kigge, Torden. Er der nogen? Torden, du skal ikke gå ud af elevatoren, når man kan være at lukke døren, mand. Det må man ikke. Man må ikke lege en elevator, har du ikke lært det? Nej, det her er vand. Det er en oppi. Oh boy, kom der til jer. Sådan. Torden, jeg er god til oppi her. Du skal igennem oppien. Jeg kan oppi her, Torden. Det er mig. Jeg er number one oppimesteren. Let's go. Jeg vil ikke svejses, eller hvad det er dernede, man. Jeg klarer den. Go. Du bliver til en vaffel, Torden, hvis du bliver svitset dernede. Du bliver til en vaffel, man. For et vaffelansigt, hvis du lige rører foden. Nej. Og hvad nu det her? Wow. Hold øje med dem. Flyt dig. Det er take til dig, Torden. Til laseren. Flyt dig. Igen til elevatoren. Og til mere, okay. Det er jo nok efter, hvad du siger, jo. Let's go. Jeg bare blive ud til. Bare blive ud. Der er dankortet, Torden. Dankortet, der betaler for hele turen her. Dankortet, der betaler. Åh, Torden. Jeg troede, den kunne give tilbage, den der. Det gjorde den slet ikke, mand. Kom nu. Jamen, jeg kommer før også, Torden. Det er aldrig nogensinde sket i historien af oppe i jer. Sådan der. Vi klarer den til gengæld. Hvor længe fortsætter I det her, mand? Jeg ved ikke, hvor mange etager er der. Vi er inde i elevator, og vi ved stadig ikke, hvad der sker. Wow. Hvorfor er en turbo lige pludselig? Jeg kan ikke følge med, hvordan den rent faktisk gør det. Hvad er det her? Credits. Credits. Ej, tag dem alle sammen. Put ned i lommen. Hvorfor har jeg ikke fået nogen? Hey, det er mig. Jeg fik 10. Hvor mange fik du? Men jeg fik 11. What? No problem, Torden. No problem. Jeg betaler lige turen hen til Safe House med dankortet her. Jeg føler, det er en dårlig tur, mand. Jeg er lige ved at dø. Taxaturen hen til dankortet. Ja. Hen til dankortet. Dankort, den her er også nem, Torden. Den er, det er jo ganske mini oppe. Det kan vi jo godt, Torden. Ja, det kan jo ikke, når du springer hovedet på mig, jo. Whoop! Hvad springer vi? Og der er en til, Torden. Den er, det er en stor dobbler. Version, den her. Det kan være, det giver flere monetas. Oj, det håber jeg da. Yes, der er monies! Så er vi også færdige. Kom, Windows-lyden. Nom, spis den, Torden. Spis den. Jeg gad ikke være ham, der skal tage 14. Er det fordi, jeg kommer før dig, eller sådan noget? Jeg føler mig snydt. Nå, hej til jer. Kom, Torden, vi skal hen til Safe House. Du skal lige have fuld liv. Den her gang følger hun efter os. Edderkop, hold dig væk. Åh, hvis den der edderkop lige pludselig kommer, Torden. Lige her. Høj, Safe House her, man. Lige her. Jeg havde helt glemt, man kunne der er en god musik. Jeg sætter mig lige her. Vi skal lige have fuld liv, Torden. Så skal vi altså videre til level 2. Okay, Torden, så er vi klar igen. Har du fået varmen? Jeg har fået varmen, det jo. Fået livet er det vel nok med mig. Jeg har fået livet tilbage. Skynd dig lidt, inden den store edderkop kommer. Er Tamir overhovedet med? Torden, nu er vi bare gået uden hende igen. Hun er væk. Kom rundt. Hun er væk. Torden, det kan vi altså ikke vente på. Hun er væk. Det er ikke, fordi hun ikke må være med, men altså, Torden, vi skal videre. Jeg har betalt dyre domme for de her. Torden, vi skal lige grind, til vi har råd til den anden. Hvad koster den anden? Jeg ved det jo ikke, jo. Det er jo ikke holdt øje med, jo. Torden, den er vi klar før. Hvor er vi speedrunneren lige, Torden? Vi speedrunner. Nem.
Go. Står bag torden, vi skal øret på ham. Torden, du skal stoppe med at viske øret på ham. Okay. Hop. Det er den her, du var dårlig til. Hop. Snakker du? Jeg var god til den. Bum. Først inden. Nå, what? Du blev ramt. Jeg blev ramt. Jeg var inde i elevatoren, der blev ramt. Hvad er det for en bug? Hvad er det for en bug, mand? Det er mig. Jeg betaler mig væk fra det med min dankort. Level 1 dankort, mand. Du har ikke betalt dig for alting, mand. Den er mega nem, den her. Jeg blev ikke ramt en eneste gang. Og først ind i elevatoren og det hele. Vi betyder, at jeg får flest penge. Nej, du gør, mand. Det er mig, der får penge. Jo, nu finder vi ud af. Ja, selvfølgelig får du penge. Det er begge to penge. Så længe du ikke dør, så får du penge. Hvad er det der? Det var en lille tank. Det var en lille kampvogn. Du må ikke blive ramt af den igen, Torn. Ja, du må ikke komme i synsfeltet på den. Ui, nej, jeg kom i synsfeltet på den, Torn. Oj, Monetas. Monetas. Goddammit, mand. Hvor mange fik du, Torn? Jeg fik... Ikke se det endnu. 13. Jeg fik 13. Jeg fik 14. Nej, jeg fik 11. Okay, Torn, så vi klarer den her endnu en gang. Vi skal finde det der sted. Du finder stedet, Torn. Jeg tror, du skal gå en anden vej. Og så går jeg hen og healer imens. Jamen, jeg skal også heal, jo. Okay, så går vi lige hen og healer, så finder vi stedet, hvor vi skal finde ud af, hvad det næste kort koster. Hvad er det der? Løb, Torn, løb! Jeg skal væk fra det, Torn. Jeg vil hellere ud til æderkoppen. Jeg skal ud til æderkoppen. Den er efter os, Torn. Den er efter os. Løb! Torn, gem dig i dit værelse der ved skraldet, og så tage... Det er da ikke mit værelse ved skraldet, man. Hvorfor skulle jeg vide det fra, Torn? Hvor kan man købe ting? Safehouse. B. Det er en shop. Jeg troede, shoppen var her, man. B? Det er shop? Nej, det er ikke shoppen. Det er safe house B. Er vi bare gået i ringen? Nej, vi er ikke engang bare gået i ringen. Hvor er vi henne? Torn, sig til, hvis du finder shoppen. Jeg kan ikke finde det. Jeg så lige æderkoppen. Det er ikke den vej. Jeg så lige æderkoppen. Shop. Kan jeg lige se, hvad den koster? 140 credits! Nej, undskyld. Hvad for noget koster 140 credits? 40 credits. Har du råd til dankort level 2? Torn, har du råd til dankort level 2? Koster den bare credits, man? 40 credits. Det har jeg. Køb den, Torn. Jeg gør det. Kom, vi skal til level 2. Nu er mit dankort bedre dit. Vi skal til... Hvad? Mit dankort er bedst. Hey, hvis I synes, et grønt dankort er flottere end blå dankort, så giv den her video en like. Nej, blå er bedst. Okay. Torn, du ender med ikke at komme med. Hvad laver hun? Hvad laver hun? Torn. Så den er ny, den her. Nej, den er ikke engang. Nej. Jeg ved, om den er længere. Hvorfor er Temia? Hvorfor løber hun ikke bare? Nå. Jeg klarer den der før dig, mand. Hvad skal der ske? Nej, du gør dig. Jo, det gør jeg i hvert fald. Kom der til. Nå, kom, Temia. Bare hop over. Ej. den her har vi ikke prøvet, Torn. Den har vi ikke prøvet. Klart og stiger, det er jeg god til. Bare brug min arm. Fordi jeg har sådan en kæmpe stor, stærke arme. Sådan, mand. Kom nu, Temia. Kom nu. Hun er helt ind i elevatoren. Pas på, du får mas numsen, mand. Jamen, det er hvor du klemte alt prutten ud. Torn, husk nu, det er... Det er de små lasertanks. Ui, hvor er den fik at spække? Hjælp mig. Der er en til, Torn. Nej, den kan se mig! Hjælp! Han skulle tage mig. Hun er næsten død. Kan jeg heal ind med keycard? Ja. Sådan. Jeg klarer den her før dig, Torn. Okay. Hold op, hvor er jeg langt foran. Du er ikke langt foran. Hvordan er jeg så langt foran for dig, Torn, mand? Det er sådan, jeg kan næsten ikke høre dig. Torn, hvor er du henne? Torn, hvor langt bagud er du? Hvor er du? Færdig. Hvor er det? Nummer 1 står du på mit kort, Torn. Nummer 1 og nummer 2 på dit kort. Wow. Jamen, det er fordi 2 er højere end 1. Det er derfor, det er bedre. Nope. Og hvad er nummer 1? Førstepladsen? Nej, det er den her, Torn, du altid er så dårlig til. Du bliver altid svidt til på den her. Foran. Sådan der. Nem elevator. Hvor mange credits får vi så af level 2, Torn? Vi er ikke alle klar den. Hun er helt død, tror jeg. Jeg tror, hun er tilbage i safe house. Hvad er credits? 27! Jeg fik flere end Torn. Hej! Bamser vi andre. Kan vi vide, om vi kan åbne for den, og så lade hende gå ind i den, og så lige bakker? Hvordan røg Thea ikke med? Jeg gik ud med hende. Hvorfor gik hun ud? Og hvorfor røg hende den anden ikke med? Hvorfor? Nå, så er det bare også to, Torn. Vi speedrunner de her. Det er de samme som før. En lille smule fesen, så lad os bare lige hurtigt speedrunne. Den er ny, Jan, ikke? Den er ny. Jo. Jeg var lige ved at blive svitset. Jeg vidste ikke, man skulle hoppe op. Jeg troede bare, man skulle løbe i cirkler. Så skal man hoppe i cirkler. Jeg klarer den simpelthen. Du skal ikke dø nu. Nej. Men det er stadig ikke sidste niveau, det her, Torn. Det var ellers rimelig svært. Ja, den var den rimelig tricksy. Okay, det er sidste niveau. Har vi prøvet den her før? Nope. Bevæger de sig, eller er det bare mig? Det er bare dig. Det er bare mig. Det bliver skidt af det der vaffelfelt under os. Du tager ikke tage en bid af vaffelen, Torn. Jeg vil bare sige, det er ret overdrevet, de her. Tag lige en bid af vaffelen derude. Bare lige gå ud, så hap. Hvad sker der, hvis man kommer til at gå ud? 29 credits fik vi for det der.
Jeg så ikke, hvad jeg fik. Åh, nej. Står de bare og danser herinde? Skal I med den her gang, eller hvad? Jeg skal lige ind i safe house, tror jeg. Jordan! Ja? Kom med den kortet. Vi skal ind. Vi skal lige klare nummer 2 igen. Måske vi skal have alle med den her gang. Nu stiller jeg dig helt ind bagved. Det var rimelig cool, ikke? Der stiller jeg helt hand. Vi ikke troede sådan, troende overhovedet. Skal du ikke med, eller hvad? Kom da ind. Bare kom med. Kom da ind. Bønne bølle bob. Til allersidst kommer hun ind. Hun har været lige væk ud. Er det ikke første gang, hun er med? Jo, det tror jeg. Okay. Nå, på den speedrun time. Go. Sådan. Skal vi lige sidde her ved pejsen og få lige tage en afslapper, du. Torben. Er det ikke lugt? Er det dig? Nej, nogen, der efterlader skrald herinde, eller hvad? Du lugter bare en kødegade. Er der nogen, der glemt at lukke skraldeposen eller sådan? Ja, hold det op. Torben, er du færdig med at skifte blæ? Så skal vi afsted. Hvad? Har du blæen i munden? Kom nu. Nå, okay. Torben, vi kan ikke sidde hele dagen, vel? Vi skal hen, og så skal vi købe keycard i level 3. Det er ikke den her vej, er det? Jo, det er den her vej, Torben. Er det? Ja, det er shoppen er. Ja. Hvad ser du? Skal vi til skrive? Kødekop. Ah, okay, så du det? Jeg har købt level 3 kreditkort. Og jeg kan ikke have 1 og 2'eren. Ah. Nej, du får level 3. Ja. Jeg skal heller ikke købe 1'eren. Okay, Torden, lad os prøve at gå herned. Så kigger du ikke engang, man. Jeg kigger ikke engang, Torden, og så prøver du at gøre mig bange. Ej, edderkoppen! Slap dig af, man. Ej, det var ikke noget edderkop, Torden. Torden, vi har niveau 3 kort. Det er flotte. Jeg prøver, Torden. Ja. Jeg giver lige... bum. Jeg åbner lige op her, og så giver jeg mulighed for... Yes. Og så har vi en gun, Torden. Vi har fået købt en gun. Har vi en gun? Alle de der kan ikke komme med. Jeg er ked af det. I bliver tilbage, eller jeg skyder. Bliv tilbage. Og så har vi også en lommelygte. Du skal ikke skyde dem, man. Vi har en lommelygte. Ja, så har vi en lommelygte med et alt muligt. Kom, Torden. Ja. Vi skal udforske det her område her. Der er niveau 3. Level 3. Kan vi prøve sådan en? Kan man komme? Jeg kan ikke. Men det vil ikke, Torden. Vi skal lige se, hvad der ellers er. Fordi der var jo også nogle shops og sådan noget. Er du med? Jeg er med. Øj, hvad er det her hernede? Nej. Torden, de skyder. Skyd igen, Torden. Skyd. Øj, vent lidt. Skyd jer hurtigt herind. Torden. Nej, der er en eller anden her. Hun er en grøn tøs. Jeg har altid gerne ville redde sig en grøn tøs. Hun er en gobling. Ej, jeg er rigtig glad for, I klarer det hernede i sikkerhed. De der koks der, de har lavet fælder for folk i hele området her. Okay, Torden. Jeg tror, det var en kokfælde, vi gik ind i der. En tandhjulsfælde der. Vi har bygget de her undergrundsstier, der er forbundet til nogle af vores baser. På den måde kan vi redde folk, der har brug for det. Kom, basen er den her vej. I kan få lov til at være her, indtil det er, at møtrikkerne de er væk. Slap okay. Mand. Jeg fik chok. Torden, jeg håber, vi er sikkert hernede ved den her base. Der er godt nok ikke lige rigtig noget, så det er sådan... Ja. Det er hovedcomputeren, Torden, den her. Er det jo hovedcomputeren? Prøv at skyde den, Torden. Skal jeg skyde den? Nej, Torden, du... skulle du ikke have gjort? Det virkede ikke, slap i. Jeg er beskyttelse på. Lad os lige prøve at undersøge, hvad der er rundt omkring her i den her base, Torden, for nu har vi hoppet rundt over det hele. Der er ingenting. Der er ingenting overhovedet, Torden. Seriøst? Hvor er det, vi henne? Der er ingenting. Der er ingenting. Det er lidt mærkeligt, det her. Hvad er det for en, base? Hallo? Bang lige på, Torden! Bang lige på! Jeg tager på den anden side af døren. Hvad sker nu? Torden, hvad er det der? Det er en af de små edderkopper. Torden! Du kan ikke bare... Du står bare klor på den! Ved mig, der står du klor. Åh, nej. Det er bare... Den er inficeret med en computer. Åh, skyd den. Aktiver basisvåbensystemerne. Alle livsformer vil blive destrueret. Farvel. Torden! Den kan ikke bare destrueres. Hvad er det, du laver? Det var fordi, du skød den før, ikke også? Nej, det var ikke. Nu har du korrupteret den. Du har givet den virus. Jeg havde ikke svækket den overhovedet. Du har givet den pistolvirus, fordi du skød den. Der er ikke andet at gøre, end at skyde den med en ny. Det kom ned fra loftet. Hvad er det her? Hvorfor? Åh, det er de der våbensystemer, de snakker. Åh, det er forvirrende, det her. Hvor til den ene side? Hvor er det, vi skal hen? Jeg ved det ikke. Er der noget her om bagved, vi kan gøre et eller andet med? Er der kommet noget nyt herhen? Det ved jeg ikke. Ikke rigtigt. Ingen dyt. Vi skal have gjort noget ved den her laser. Pas på. Du skal ikke stå. Der kommer laser op ad gulvet. No. Torden, hvad er det her forvandlet sig om til først? Var det op i, og nu er det bare det her. En lille virus. Skyd dem. Skyd dem. Jeg har heller ikke flere skud. Sådan der. Skyd viruset. Jeg ved ikke, om det er det. Wow. Vi gjorde det, Torden. Har vi så ud med sammen? Hvor kom de ned herop fra? Ja, de gjorde så. Så du tør ikke stå derunder for virus? Nej, det gør jeg da i hvert fald ikke. Det er jeg godt lovet for. Jeg selv går derunder. Hvad nu det? Hop op på den. Skal vi op den? Den er grøn, Torden. Det er en god ting. 100p. se. Uh-oh. Big brain V-man her, eh? Ja, big brain. Det er derfor, jeg har en lommelygte, ikke? Okay, du skal ikke stå 100p. Okay, jeg laver stå helt stille strategien.
Ja, den fungerer fint. Vi ved, man dør. Hen på grøn, hen på grøn, hen på grøn. Kom nu. Der er ikke plads til at spække to. Torn, du er nødt til at hoppe ned. Nej, du er nødt til, du er nød til at hoppe ned, Torn. Du er nødt til at hoppe ned, Torn. Prøv at se, pas på, hvis jeg svinger pistolen. Nej, du skal ikke vælte den. Gå lige, pas på, laser, Torn! No. Torn, vi skal hen til elektrirummet. Hvor det end er. Ja, jeg har mistanke om, det måske er hernede af. Okay, start med en computeren. Nej, Torn! Jeg blev svitset. Jeg blev sappet. Nej, åbne en dør hernede. Jeg trækker håndtaget, Kronk. Træk håndtaget. Okay, starter computeren. Okay, hen og skyd computeren. Hen og skyd computeren. Det er altid løsningen på, når tingene går galt. Okay. Skyd. Hvorfor skyder jeg den vej? Lys på computeren, Torn. Lys. Så kan finde, virusen kan finde vej ud. Lok den ud med lys. Tror du, det virkede? Yay! Det virkede, man! Det virkede! Det destruerede virusen. Nice. Hey, like den her video, hvis du nogensinde har destrueret en virus, som du har blevet... Ja. Torn, vi skal videre. Hvad? Vi klarede det, hvis du destruerede den der edderkoffe, man. Nice, godt op. Hun gav mig chok, fordi hun var grøn. Hey, dreng, er I okay? Jeg hørte en eksplosion. Ja, der var en virus, vi har fikset nu, grøn. Vi blev angrebet alt muligt, og den hackede computeren og alt det der, destruerede alting. Yep. Men heldigvis, så reset vi den. Vi har genstartet. Det er fint. Hvis det er okay. Yes. Hvad er der med hendes øje? Er du okay? Sådan, hvad er noget i øjet? Ej, mand. Virkelig. Tusind tak, fordi I redde basen for de der møtrikker. Det var så let. Det var så let. Vi skal have 10.000 for det. I kan få de her credits som tak. 10.000 credits, mand. 57, jeg fik kun... Fik du mere? Mange tak for de 57 credits, mand. Jeg hørte ikke, hvad hun sagde til sidst, Torden, men jeg tænker, vi måske skal ud herfra. Okay, Torden, det var her, vi blev overfaldet. Ja. Yeah. Hvad er det? Jeg kan se noget heroppe. Er det en shop? Jeg kan se noget heroppe. Torden! Safe house. What? Danger! Der er far den vej. Torden, der er safe house. Jeg skal lige ind og heal hurtigt. Hello, Ranger Amber. Åh, noget gule hår, man. Er det okay? Jeg lige sætter mig ind og healer. Kom herind. Du skal stoppe med de der. Okay, Torden. Okay, det. Hold da væk, fejl. Hun så sød ud. Hun havde flot hår. Okay, Torden. Er du klar? Jeg er så klar. Vi ses, Ranger Amber. Vi ses. Solo. Torden. Nej. Du skal have... jeg ikke kan komme igennem her? Kan du ikke. No! Hvad? Jeg er nødt til at level 3 kort. Hvad nu, hvis jeg sætter det? Kan du gå igennem nu? Nej. Nej. Torn, no. Vi skal lige have grinder til en level 3 kort til dig. Ingen kvaler niveau 3 kortet med værsinger betaler. For Tordens stuff. Wow. Here we go, Torden, endnu en gang. Alle de nemme niveauer. Vi kan jo de her baner i med lukkede øjne. Altså, jeg vil kunne klare den med lukkede øjne. Ja, vi kan sammen ind. Der. Kom da. Go. Go. Har jeg klaret den? Jeg gjorde det faktisk. Jeg havde lukket øjne. Jeg havde lukket øjne, Torden. Har du lukket øjne? Jeg havde lukket øjne. Jeg kunne klare den. Seriøst? Ja. Kom så, Torden. Det er blevet tid til... Danger! Okay, det er tæt på. Boop. Zip. Bip, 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 bip. Hallo, ja, Torden. Turn back, danger. Turn back. Gå tilbage. Far. Gå væk. Okay. Prøv at sige det der, man. It's a giant tandhjul, Torden. Aldrig har jeg været så bange for tandhjul. Og det er en gigantisk elevator. Det er en kæmpe elevator, Torden, det her. Den er perfekt til at stå, man. Der er masser af plads. Tror du, den kan bære os begge to? Altså, nu hvor ja, du det er tror med. Jeg. Kom nu ind. Kom nu. Nej, Torden, jeg tør ikke. Jo, kom ind. Jeg tør ikke, når du er med, Torden. Jeg tør kom ikke. Kom du skal komme. du skal gøre det der, man. Min healing er altså ikke klar, Torden. Men jeg har tre æbler, Torden. Jeg kan lige gonk den. Har tre æbler. Gonk den. Hvad er det? Hvad er det? Er det, jeg Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Der... Torden, kig bag os! Bag ved os, bag ved os! Jeg var i tvivl om, hvad vi skulle. No. Skal vi hoppe op på de der, eller hvad? Kom nu. Vi er ikke i ved side. Kom nu. Torden, jamen jeg ved godt, Torden! Vi skal hoppe op på dem her. Op på dem her. Okay, go. Du går den anden vej, jeg går den her. Go. Sådan der. Ja, vi behøver ikke engang hoppe på dem. Hjælp os. Hjælp os. Det svirer. Nej, men det er hurtigere. Ja, den er der, Torden, den er der. Det kunne du godt have sagt. Torden! Vi skal ind her! Så vi skal ind her! Torden! Okay, nej, men den lukker ned, den der. Okay. Vi skal okay, klare de bord, hvor der er en laser. Det var svært. Nej. Torden, det er tid til det. Vi kan godt det, jeg tror. Vi er klar. Vi har lommelygte. Vi har kreditkort. Vi har æbler. Vi skal op, og så skal vi smadre en boss nu, Torden. Prøv at se det her. Prøv at se den. Der er en boss. Du tager ikke skyde den. Jeg lyser på ham. Du er anholdt. Møtrix boss. Nej, Torden, du wasted din skud. Dumme mennesker. Jeres patetiske forsøg på at
Mammus Danetanjune vil fejle. Aktiver våben. Tunnel, aktiver våben! Aktiver dit våben, Tunnel. Den aktiverer sin våben. Så aktiverer den. Sådan, jeg har skudt den. Han skyder mig! Løb! Han skyder laser! Jeg ved ikke, om jeg rammer overhovedet, Tunnel. Tunnel, han løber imod mig! Tunnel! Han hopper! Tunnel! Pas på, nu han løber hen til dig og hopper! Hjælp mig! Hjælp mig nu! Hvornår kan vi skyde ham? Det ved jeg ikke, man! Tunnel, han prøver med at kræve med... Med lomping! Der er en kanon herovre, Tunnel! Jeg tager kanonen! Jeg ved... jeg skyder den! Den er for stærk til, vi kan ramme dem med pistolerne! Nå ja, det er den! Okay, så er det fuldstændig ligegyldigt, vi har pistoler, Tunnel. Du skal ikke prøve at ramme dem, men det bliver bare sur. Ja, jeg lader være. Jeg lyser med lommelygten i stedet for. Jeg blænder ham. Blænde. Tunnel, han vil kramme dig. Tunnel, det bliver kramtid. Det bliver kramattack. Sådan der. Jeg har ikke mistet noget liv. Tunnel, du bliver bare bombarderet med missiler lige nu, mand. Tunnel, jeg skyder dig. Sådan. Nej, du skal ikke skyde mig, jo, hvis jeg rammer dig i benet, så ser han dig som og så går han væk fra mig. Tunnel, hen til den der. Skynd dig til den! Skynd dig. Hvem kommer først? Det gør du, Tunnel. Du når den først. Go. Skyd med den. Oh! Jeg ved ikke. Jeg kan se, hvor meget liv den har tilbage, okay. Man. Nu smider han lige bomber igen. Jeg vil blive ramt af den der bombe. Du har ingen fyrværkeri kun mellem jul og nytår. Og nytårsaften. Ja, det er lovligt. Tunnel, jeg er ikke fan af folk, der ikke følger loven. Nej. Åh, Tunnel. Nu gør han det. Jeg kan ikke gøre noget, Tunnel. Hvad vil du have, jeg skal hjælpe dig med? Du skal tage den kanon lige bag dig, man. Jeg får ikke sagt det! Jeg tager den, Tunnel. Løb væk. Tunnel, heal. Jeg er ved at dø. Heal. Jeg kan ikke heal. Kom her, Tunnel. Kom her, Tunnel. Tunnel, jeg prøvede at give hele dig, men du rykkede dig lige akkurat, da jeg skulle heale dig. Nej, der er bomber. Jeg ved ikke, om jeg er langt nok væk. Okay, jeg var... du var tæt på. Missile. Jamen, det er fint. Okay. Basile? Nej, ikke Basile. Missiler. Tunnel, pas på. Han hopper. Du vil lige være stang med den der, med. Har vi... Ja, Tunnel! Vi destruerede den. Jeg tror, vi gjorde det. Den er blevet til skrot. Jeg lægger dig ned og dø. Men nu, kan vi skynde nu? Dø med dig. Skal vi hoppe om på den? Æble? Jeg prøver at hoppe om på den. Du skal ikke hoppe om på den. Overherrerne vil ikke blive glad for det her. Hvad mener han med overherrerne? Vent. Er der nogen, er der ikke... en værre boss end den der? Tunnel, vi kan gå videre. Vi skal imod lyset. Wow. Jeg kan se lyset. Vi kan gå imod lyset. Er vi imod himmelen? Er vi døde nu, Tunnel? Fordi det her er i hvert fald ikke himlen. Så vil du ikke være her. Hvad? Det er tilsyneladende slut, og hvis de ikke lagde mærke til det, så er det Samson, der har lavet det. Det er også ham, der har lavet det der camping story, som der har været. Det her, det var så ikke lige direkte en story, men det var det i hvert fald lidt anderledes. Der var en masse op i, og der var en lille smule historie. Lige pludselig, så ændrede det sig til, at der var en historie. Men tusind tak, fordi I så med. Hvis I godt kunne tænke at se mere, så husk at subscribe her til kanalen. Ses vi ellers bare i næste video. Hej hej!